Her er en gennemgang af opgave 2 om bordskåner fra matematikeksamen i august 2012 på læreruddannelsen. Jeg starter lige med at vise, hvad det er for en opgave, vi har med at gøre. Der står her, at et sæt bordskåner er opbygget som to figurer, hvis omrids er ligesidede trekanter. De to figurer har hul i midten, som ligeledes er ligesidede trekanter. Figurerne har samme bredde b, og de passer præcis ind i hinanden. Den yderste figur har en sidelængde på 12 cm. Det er altså vi at gøre med den yderste her, er den blå, og så den inderste, den røde, og så er der et hul i midten, og alle sammen er ligesidede trekanter. Så står der, at vi skal konstruere en arbejdstegning af bordskånerne i et dynamisk geometriprogram, således at bredden af bordskånerne kan varieres. Og det gør vi i GeoGebra, som ser sådan her ud, når man starter op. Eftersom vi ikke har at gøre med et koordinatsystem, så synes jeg, det giver mening lige at få fat i tegneblokken her, åbne den her og fjerne koordinatsystemet, og i stedet sætte et gitter ind. Den første information, vi får, er, at linjesiden er 12 cm, så vi starter med at lave en linje på 12 cm. Det gør man med den her, og siger, at det angiver, at det skal være 12 cm. I og med det ligesidede trekanter, så kan vi også regne ud, at den har en vinkel på 60 grader. Så vi sætter en 60 graders vinkel ind her, hvis man starter med at trykke på B, og så på A. Så viser vi, at det skal være 60 grader, ikke 460, men også med 60. Og den skal så gå, eftersom den er herfra og derhen, så går den mod uret. Og vi kan ikke se, der kommer en prik derop, så jeg flytter lige lidt. Der var den. Så sætter vi for en god ordens skyld en vinkel ind på den anden side også, og den går herfra og dertil. Det vil sige, at den går sådan her med uret, også 60 grader med uret. Sådan der. Nu kan vi tegne en yderste trekant, og det bruger jeg polygonværktøjet til. Således. Sådan der. I det vi ved, at de skal passe præcis ind i hinanden, står der her, så vil jeg tegne de linjer her, som jo tydeligvis er vinkelhalveringslinjerne. Og det gør jeg med en vinkelhalveringslinje værktøj, hvor jeg trykker først på, hvis jeg kigger på den vinkel heroppe, så trykker jeg på den ene side af vinklen, og den anden side, så kommer der vinkelhalveringslinjer, og det gør jeg for alle hjørnerne. De linjer her skal vi ikke bruge til noget, så dem kan man lige fjerne herude, så de ikke forstyrrer. Det er linje C, og her kan vi se linje H der, og den sidste herover er linje F. Sådan der. Så skal vi tegne den næste trekant, som skal sidde herinde i. Der starter jeg med at gå op og vælge et punkt på objekt, og få fat. Tilfældigvis vælger jeg den her, det her hjørne, det gør ikke nogen forskel, og vælger et punkt der. Tjekker lige, at jeg kan rykke det op og ned, så jeg kan justere den, men jeg kan altså ikke rykke det til siden, fordi den skal sidde præcis inde i den anden. Så går jeg ind og laver en parallel linje, som går gennem det punkt her, og er parallel med den side herude, for det er der, jeg vil have trekanten. Det gør jeg sådan der. Det gør jeg også i den anden side. Og så kan man se, at de sidste to hjørner i trekanten skal sidde henholdsvis der og der. Og dem sætter jeg ind med det her skæringsværktøj, som skærer lige præcis mellem to objekter. Det gør det der. Og der, så har jeg alle tre sider i min trekant. Og den kan jeg tegne med polygonværktøjet. Sådan der. Og så tjekker jeg lige, at jeg kan rykke på den. Og det går fint. Og ikke noget med, jeg kan ikke rykke den til siden, jeg kan kun rykke den op og ned. Det her bliver så den inderste trekant. Så nu skal vi tegne en trekant i midten, der har præcis samme, der er præcis halvdelen, hvor bredden er halvdelen af de her, så den har samme bredde. Det gør jeg ved at gå ind og lave en linje her, som er fra den her top og herned til. Jeg har haft lidt problemer med, hvis man ikke fjerner den bag, så linje D, så den fjerner jeg lige, så man ikke kan se den. Sådan der. Så finder jeg her midtpunkt eller centrum på den linje her. Den sidder der. Det gør jeg, fordi at bredden på den trekant her skal være præcis lige så stor som bredden på den trekant, jeg laver indeni. Jeg tjekker lige, hvis jeg flytter den her, at den flytter sig. Centrum flytter sig med her. Det gør den. Det er super. Så gør jeg simpelthen bare det samme. Jeg går ind og vælger den parallelle linje igen. Den skal gå igennem det punkt her og være parallel med siden her. Så skal den igen på den anden side gå igennem det punkt der og være parallel med siden her. Så tager jeg mit skæringsværktøj igen, laver de to sidste punkter. Det ene skal sidde der, og det andet skal sidde der. Og så laver jeg simpelthen polygonen ovenpå. Der er den sidste trekant. Tjekker, at jeg kan flytte på den inderste, som gør, at de alle sammen, eller de to inderste, rykker sig. Så kan man fjerne alle de her hjælpelinjer. Dem skal vi sådan set ikke bruge mere, så ser det også lidt pænere ud.
Sådan der, og den der skal vi heller ikke bruge. Sådan der. Hvis man nu vil være, nu er vi sådan set færdige, og den her er god nok, som den er. Men hvis man nu vil være helt sikker på, at bredden her er det samme, så kan man gå ind og afsætte et punkt på objektet, et punkt på den linje her, og et punkt på den linje her. Så kan vi tage en vinkelret linje, fordi afstanden, det vi vil finde, det er afstanden herfra, hertil, og vi vil finde afstanden herfra og hertil. Og det gør man jo ved at tage en vinkelret linje, den skal gå igennem det punkt og være vinkelret på den her, og så skal den gå igennem det punkt og være vinkelret på den her. Sådan der. Så skal vi lige have afsat de sidste 2 punkter. Vi vil finde afstanden herfra dertil, så der tager vi skæringsværktøjet og laver en der. Og afstanden herfra dertil, den er der. Så behøver vi ikke de her lange linjer mere, så dem fjerner vi lige. Men indsætter i stedet 2 korte linjer. Den ene, som går derfra og dertil, og den anden går derfra og dertil. Så går man op og får fat i længdeværktøjet her. Trykker og ser, hvor lang er den her. Den er 1,03. Og hvad er den her? Den er også 1,03. Dem kan man lige sætte her, så man kan se dem. Og hvis vi så hiver i trekanten her, så kan vi se, at de ændrer sig, og de bliver ved med at være det samme.